Det andet perspektiv. Didaktik gennem pendultænkning. Undervisning er ikke en særlig type undervisning. Det er i stedet en didaktisk linse, som skal bruges i forskellige artede undervisningsaktiviteter. I denne video introducerer vi en didaktisk tilgang til undervisning, der hjælper læreren til at undervise både med udgangspunkt i velkendte og ukendte læringssituationer. Hertil er der blevet udviklet en illustrativ model kaldet pendulmodellen. Den kan sikre, at undervisningen åbner for undervisningsforløb, der er lærerdrevne, præformålsstyrede og forudsigelige, og modsat også undervisningsaktiviteter, der er uforudsigelige, med undervejs opstået læringsbehov og som er udpræget elevdrevne. Pendulmodellen er skabt på baggrund af leg og læringsteori. Modellen udfolder et spektrum mellem den uformelle og ustrukturerede legende undervisningsaktivitet, hvor man kan stå i det åbne både som lærer og elev, og den formelle og strukturerede undervisningsaktivitet, som følger et fast pensum og med forudbestemte trin. Med pendulmodellen viser vi, at det ikke er et enten eller, men at der ganske nyttigt udfolder sig et spektrum mellem de to didaktiske tilgange. Det handler om ikke kun at tænke i modsætninger og ekstremer, men at benytte hele spektret for at opnå den stærke læring. I løbet af blot et undervisningsforløb kan man bevæge sig fra side til side og fra position til position. Pendulmodellen skal ses som et planlægningsværktøj forud for undervisningen og undervejs. Med modellen kan man som lærer sikre, at elever med forskellige forudsætninger og læringsstile får de bedste forudsætninger for at kunne udforske nyt terræn og udfordre sig selv. Det giver samtidig en flerstrenget og varieret undervisningsform. Pendulmodellens didaktiske ståsted sikrer en praksis, hvor elever lærer både at sætte sig ind i og forholde sig til allerede etablerede rammer, og omvendt også at kunne bryde på forhånd bestemte rammer for at tænke og skabe nye veje.